Men vi kan i hvert fald se, det er det. Wow. Og en skøn, så for søren. Skøn. Så kom der farve på, vi fik lige sagt det. Sikke gjorde det. Ja. Wow. Det må du lige, Trine. Du fik sagt farver, og ja, det var næsten ligesom profetisk. Det er fuldstændig fantastisk. Altså, gul er jo normalt. Det er, gul er hendes yndlingsfarve, faktisk. Men, den havde hun jo også på i går. Ja, hun er meget til pangfarve. Hun har selv sagt en gang, at man skal jo kunne se hende. Og jeg skal da love for, at det kan man også i dag. Hvor er det flot, og hvad er det modet, altså. Hun er godt nok grønt. Hvad for en slags grønt er den? Ja, hvad siger en ceremonimester, den tidligere ceremonimester til den farve? Ja, det kan jeg simpelthen ikke sige. Den lille særlig, der er i dag. Neon. Neongrøn. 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 Men det er vel selv for Elisabeth et, i den... den dristige ende af skalaen, eller hvad? Ah, ja, jo. Det er jo, når, nu tror jeg, sådan, når øjet lige forvendede sig lidt til den. Så jeg synes faktisk, det er rigtig flot. Jeg synes, det er vildt flot. Det er nemt at se i hvert fald. Ja, det er stor hjælp til os, der sidder og kommenterer med billeder langt væk. Ja, det er. Vi kan se hovedpersonen. De er jo generelt vilde med farver på en måde, vi ikke er her. Jeg kan huske, hvis man går til fest over nogle gange, vi går tit sådan lidt, bare kommer i noget lidt jakkesæt og et slips. Men der tror jeg, der spørger de altid, skal du til begravelse? Fordi de er vant til masser af farver på forskellige vis. Og dronningen er jo også meget farveglad i sig selv. Mm. Altså, ligesom vores dronning er utrolig farveglad, så er den britiske dronning altså også på højde med hende. Og det ser vi da der. Fantastisk. Og jeg synes også, at vi skal lige sige, at den 75-årige prins Philip, han har også bjørnskindshue. 95. Ja, han har bjørnskindshue. Han ligner ikke 75. Utroligt. Det er godt. Ja. 95 år og sidder med bjørnskindshue. Ja, han er i Grenadier Guards uniform.